Pavekirken svækkes omkring 1500. Hvad medvirker til dette? Det var der en del faktorer, der gjorde. Blandt andet så havde en lang række humanister svækket kirkens prestige, ved at de havde fremlagt en masse teorier, som kirken ikke rigtig kunne forholde sig til. For eksempel den med, at jorden ikke længere var centrum af universet. Og fordi kirken ligesom ikke kunne forholde sig til de her teorier, så kom den til at fremstå som uvidende, og at de ikke rigtig havde styr på tingene. Og kirken var også blevet svækket over en længere periode, og det var specielt i 1300-tallet, hvor man ligesom havde haft 2 paver, en i Rom og en i Avignon. Og det lykkedes ikke at genopbygge den her pavens prestige og autoritet i løbet af 1400-tallet. I renæssancen fik folk pludselig et nyt menneskesyn. Hvad skyldes det? Renæssancen var for det første en periode, der varede fra 1400 til 1600-tallet. Og selve ordet renæssance, det betyder genfødsel. Og det var i den her periode, at Europa begyndte at blive mere moderne og ikke så religiøs. Man begyndte at tvivle på kirken. Der skete en masse nye landvindinger inden for videnskabet, da man begyndte at stille spørgsmål ved kirken. Der skete også en masse sådan ændringer inden for astronomi, matematik og fysik, fordi man netop begyndte at stille de her spørgsmål, og mennesket blev sat utrolig meget i centrum. Man begyndte at se mennesker som individer, og mennesket blev sat i centrum. Ja. Og så skete der også store ændringer inden for kunsten i den her periode. Malerne begyndte at skelne det særlige og det individuelle, og ligesom prøvede at gengive følelser og psykologiske tilstande sådan på en langt mere nyorienteret måde. End man havde gjort før i tiden. Ja, og at male præcist, som det så ud i virkeligheden, og det var aldrig set før, og kunstneren prøvede ligesom at gengive virkeligheden på sådan en overbevisende måde. I hvor høj grad er det korrekt at mene, at renæssancen repræsenterer lyset, udvikling og fremskridt, mens den katolske kirke og middelalderen repræsenterer mørke, stilstand og konservatisme? Selvfølgelig så repræsenterer renæssancen en oplysende tid, hvor der jo skete en hel masse. Det er jo også derfor, at det bliver husket som en lys og udviklende tid. Men man skal også lige have i tankerne, at det selvfølgelig har været i de her renæssancemenneskers bedste interesse at få middelalderen til at fremstå mørk. Sådan mørk og stillstand og sådan noget. For ligesom at få deres bedrifter til at virke endnu mere overvældende. Jeg tror ikke, at middelalderen har været så mørk, som det nok er blevet gjort til.